Hola! Denne video handler om den verbaltid, som jeg kalder igangværende nutid. Vi kender altså nutid i forvejen. Det er den, vi bruger til at beskrive, hvem vi er, hvor vi bor, hvad vi gør osv. Men når jeg siger, jeg bor et eller andet sted, yo vivo en Køge, så handler det altså ikke om noget, som jeg gør lige nu i det her øjeblik. Det er ikke sådan en nutid, det er mere sådan en, det er jo det, jeg gør nutid. Den samme, som jeg bruger, hvis jeg siger juego fútbol, jeg spiller fodbold, så er det altså ikke, fordi jeg står lige nu og studerer min bold hernede under kameraet, I ikke kan se, så er det fordi, at det er noget, jeg gør en gang eller to om ugen, en gang imellem, osv. Til gengæld så har vi jo nogle gange brug for at sige, hvad vi er i gang med at lave lige nu. Og det her, at vi på dansk gør noget meget særligt, meget mærkeligt, som jeg ikke er stødt på i nogen som helst andre sprog. For eksempel, hvis jeg nu skal forklare, at jeg på det her tidspunkt, hvor jeg står og snakker, er i gang med at spille fodbold, så kunne jeg for eksempel sige, at jeg står og spiller fodbold. Jeg løber og spiller fodbold. Eller jeg er i gang med at spille fodbold. Så den her, jeg er i gang med, den siger vi, kan vi altid sige. Og så er der den her anden en med, at jeg står og spiller fodbold. Altså, at jeg fortæller et eller andet om, at min krop er oprejst lige nu, mens jeg spiller fodbold. Det er altså en mærkelig grammatisk ting, vi gør for at sige, at det er noget, som jeg er i gang med lige nu. Tænk over det på engelsk. Hvis nu jeg skulle oversætte sætningen, jeg sidder og spiser, så vil man ikke oversætte den med I sit and eat. Så vil man jo bare oversætte den til I am eating. I'm eating. Det andet lyder alt for dansk, og det er også fordi, det er noget, vi netop særligt gør på dansk. Altså vi siger, jeg står og, eller jeg går og, eller jeg ligger og, jeg sidder og, jeg kører og, kigger på landskabet omkring mig, osv. Så de her bevægelsesverber, som vi bruger til at indikere, at den her handling, den er jeg i gang med lige nu, det skal vi passe på, at vi ikke oversætter til spansk, fordi de har en særlig verbaltid for det. Og nu brugte jeg den med I am eating før, og det er fordi, at på spansk, der er det egentlig meget den samme grammatiske konstruktion. Først så på engelsk er det I am, you are, he, she, it is. Det er altså verbet to be, at være, som man bruger som hjælpeverbet til at danne den her igangværende nutid. På spansk er det altså estar, vi bruger til det, altså også et af de spanske ord for at være. Og det skal jo selvfølgelig bøjes efter alt efter, hvem det er, der gør det. Så har vi den her særlige endelse, som hedder gerundium, om man vil, som er den, der på dansk hedder lang tillægsform. Og vi har den faktisk på dansk. For eksempel spisende. Det er bare ikke særlig tit, man hører nogen, der siger, jeg er spisende. Så siger vi, jeg sidder og spiser. Yes. Men jeg har jo lavet den her recetta, den her opskrift heroppe, som altså er, at vi skal bruge hjælpeverbet estar, og det skal vi så bøje efter person. Derefter så skal vi bruge den her gerundium, den lange tillægsform, hvor vi altså skal udskifte endelsen. Og der er de her to forskellige typer endelser. Vi har altså tre endelser af verbalendelser på spansk selvfølgelig. AR, ER og IR, når de står i infinitiv. AR, den bliver til ando, når vi udskifter den endelse, og ER og IR bliver til yendo, når vi udskifter det. Estar, glemte jeg at sige før, det er jo hjælpeverbet, vi kender, der bøjes. Yo estoy, du estás, ella o él está, nosotros estamos, vosotros estáis, og ellos eller ellas están. Altså øv den, fordi med det her verbum, bare med start, så kan vi altså altid sige, hvem der er i gang med noget lige nu, uden at skulle lære en helt ny tid med tre forskellige bøjninger osv. Så altså, estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Og øv den lige en gang til. Estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Gracias. Og lad os tage nogle eksempler. Altså, vi har sætningerne her. Jeg står og snakker. Det vigtigste er, at jeg snakker. Det er fuldstændig ligegyldigt, om jeg står op eller ej. Det er en ekstra information. Det er ikke den, der er den vigtige. Jeg skal altså bare have fat i jeg. Sørge for at bøje estar efter den rigtige bøjning. Det er altså yo estoy. Jeg behøver ikke skrive jo. Det ligger jo i estoy. Altså skriver jeg estoy. Og så er det det her med at snakke. Det hedder hablar.
Jeg fjerner AR, habl, sætter ando på, hablando. Sætningen estoy hablando betyder altså, jeg står og snakker, eller jeg er i gang med at snakke, hvad man nu vil foretrække at sige på dansk her. Vi har et andet eksempel. Rosa sidder og spiser. Igen, det er ikke så vigtigt, om Rosa hun sidder ned, eller står op, eller hvad hun gør i den her sætning. Det handler bare om, at hun spiser, og hun er i gang med det lige nu. Så altså, vi tager Rosa med, ellers ved vi jo ikke, hvem vi snakker om. Vi skal finde den rigtige bøjning. Estoy, estás, está. Tredje person ental. Rosa está. Og så er det comer, som betyder at spise. Det er et ER-verbum. Jeg fjerner ER, sætter yendo på. Rosa está comiendo. Sidste sætning er, vi er i gang med at drikke. Lang sætning, det er vi, så er det altså bøjningen estamos. Første person flertal. Vi behøver ikke skrive vi, fordi det ligger i bøjningen. Estamos er i gang med. Det behøver vi slet ikke oversætte, fordi det ligger i bøjningen med estar og den her gerundium, vi skal bruge. At drikke hedder beber. ER-verbum, det tager jeg væk, sætter endelsen yendo på. Så altså hele den her lange sætning på 5 ord på dansk. Vi er i gang med at drikke. 6 ord. Den bliver altså til 2 ord på spansk. Estamos bebiendo. Værsgo. Así.